Hej. Jeg er taget til de vestindiske øer for at finde ud af, om folk de godt kan lide grød. Okay, kender du grød? Grød. Tror du, har de en chance for at vinde Melodi Grand Prix? Tak. Så kender du grød? Can't understand what you said, really. Tror du, grød har en chance for at vinde til MGP? No, not yet. I can't understand you. I try to speak it. Tak. In a couple more days. Tak skal du have. Tak. Vi har spurgt nu, om vi skal til at spørge tøseren på EO, hvad de synes om grød. Så vi prøver det at spørge dem. Kom med. Hvad så? Hey. Har du hørt, ved du godt, grød kommer på MGP, at de spiller der? Tror du, de kan vinde det? Ej, Magnus, det har du sagt rigtig mange gange. Hvor nu bare kings. Oh my god. Hvor er min taske? Lad være med det her. Man kan ikke stole med hende der alligevel. Hold op.